Det er okay. Ja, det er fint. Vi prøver at gøre det i lige omkring 10 minutter. Det er det selv. Ja. Det kan du godt tage. Altså, vi klipper det bare ud, hvis det er. Det er helt fint, bare. Og så er det lige komme ind i varmen igen. Det er så fint. Så vil jeg tage en 10 minutter. Jeg tror, jeg sidder fem højst. Ja, tak skal du have. Ja. Nu må jeg sænke her i iskoldt lygter. Så er det meget vigtigt for mig. Og der er, som sagt, 10 minutter i de her 10 graders varme. Men det der gælder, det er bilen inden og brænder. Fordi jeg ved, at det øger cirkulationen. Det forbedrer de immunforsvar, reducerer inflammation. Det trigger udgivelsen af endorfiner og cold shock proteiner, der lever en til blodstrøm. Så på den måde så viser det rigtig meget, at ting, der ofte føles dårligt og får os til at ryste, det er ofte de ting, der faktisk er allerbedst for os. Og det er de ting, der virkelig får os til at gå. Så jeg synes, i livet så er det uundgåeligt, at vi kommer ind på nogle forskellige challenges. Og jeg synes, det er meget vigtigt at være forberedt. Jeg synes, mange folk går for skud til at skubbe sig selv og blive mester af sit eget selv. Og i sidste ende, så er det ikke engang fordi, hvis du ikke kommanderer dig selv og gøre ting, som du rent faktisk vil gøre, men ikke rigtig kan, grundet fordi du burde have prøvet at føle sig der. Der er ikke noget lige sad ud. Altså, Det er jo ikke rigtigt. nej. Han går ned på. Okay, vi er i gang. Vi er lige syge. Vi har lige taget basketbolden ud af alt, og jeg tror heller ikke, det bliver. Hvad? Det er lidt fedt. 3 minutter. 3 minutter. Okay. Videoen blev stadig været ved. Ja, det er fint nok, men så længe vi ser det ud af, at vi er i gang, og det er sådan noget, jeg kan, det er fordi, vi skruer tiden tilbage lige nu. Men som jeg var ved at sige, så kan du ikke rigtig være fri, hvis du ikke kommandere dig selv, og er bundet på de følelser. Og jeg synes ofte faktisk, eller har altid tænkt på sådan lidt af mærkeligt, folk kan blive sindssygt, når man gør noget, der er fuldkommen ude af det, det normale person er i stand til. Men jeg synes, det at være syg, det føler jeg, det er det, der egentlig betyder at være begrænset. Så jeg synes bare, at det er lidt mærkeligt, at folk er sindssygt og går ind og gør ting, som man egentlig ikke kan, og gå ud af sin kontrol. Rent faktisk kontrollere sig selv. Man kan se, at jeg allerede ryster nu, ikke? Jeg er ligeglad, det er jo det sidste ende, fordi det skader mig. Jeg går bare ud af min comfort zone, jeg råber noget mere land, ved at gå ud og være ukomfortabel, og ryster min stemme. Hvad er det, hvad kan ende af lige for det? Så omfang challenges, det former dig i din hjerne, altså det former dine organer i sidste ende, så det er ikke fordi, at jeg har nogle træk info, der giver mig en form for fordel inden for det her. Det er ikke fordi, jeg har mere fysik end andre folk, eller en ekstra berøring, eller whatever, der gør, at jeg er bedre i stand til at kunne håndtere det. I sidste ende, så vil jeg kunne gøre det samme i varmen. Det er ikke fordi, at, som sagt, det er altid mentalt. Det er altid mentalt. Det handler om ikke at begrænse sig selv. Det handler om at blive ved. Det handler om at tro på dig selv. Fordi at faktisk i sidste ende, så det giver noget at vide, at gå ned og sænke sig selv ned i iskoldt ting, en folk ikke engang tør og dybe sit vand i fodret. At gennemsnitligt folk ikke engang kan være her, jeg tror, at være her i 1 minut, og være her i 10 minutter. Jeg har læst
Grunden til alt 10 minutter. Det er ikke fordi, jeg ikke vil have længere tid. Det var fordi, at det er det, der rent faktisk, jeg har læst mig frem til. Nogen siger 4 minutter, nogen siger 10 minutter, at det er maksimal tid, man rent faktisk nu er herinde. For det er rigtig godt for recovery inden for fysiologien. Så derfor så giver det mig noget at vide, at okay, gør det 10 gange så meget som den gennemsnitlige person, fordi det er der, jeg lægger min standard. Jeg synes, rigtig mange folk, de har ikke. Altså når der kommer stressfulde events, når at de ved, at der kommer det, så begynder de at være chokeret. Men de her ting, det gør, at man er forberedt. Så som jeg siger, det kan altid udfordringer mod dig. Og det er mere sindssygt ikke at være forberedt for det. Personligt så er det troen, der gør det. Tro mig. Det er meget sværere at tro nogle dage, end du kan tro. Fordi i sidste ende er det meget essentielt for verden, og dig, i stedet der, så den faktisk tror. Uden tro, så vil du ikke kunne. Uden tro på dig selv, så vil du kunne challenge dig selv. Uden tro på andre og tillid til andre, så vil du kunne etablere forbindelser. Uden troen på Gud, vil du ikke kunne etablere den form for, eller få den form for disciplin. Hvis du tror på spiritual, så vil du være ængstelig. Troen er meget essentielt og styrer faktisk rigtig meget dit liv. Mange folk er begrænset sig selv i hverdagen på grund af det. Lidt regn, lidt discomfort. Det vil ofte få dem til at udskyde deres task, for eksempel indkøb eller træning eller whatever. Men den, der har brug for regn, og man er nødt til at adapt i sidste ende. På samme måde som træer. Træer, de bøjer sig også på en stærk form for vind, men det er det, der gør, at de rent faktisk kan adapt. Eller det, at de kan adapt, det der kan gøre, at de ikke knækker. At de går igennem alle årstider, gennem året. Og stadig miste alle deres blade og få dem ind igen. Få dem tilbage igen. Det handler om at adapt. Og på samme måde, så når vi udsætter os for noget, der gør, at vi mister vores blade, så læser vi få dem til at gå tilbage igen. Fordi i sidste ende, så er det det handler om. Tro på dig selv. Lad være med at begrænse dig selv. Og udsætte dig selv for noget, der gavner. Yes. Hvor langt er vi egentlig til? Fordi nu tænker jeg, at jeg skal begynde lidt at fokusere på, at jeg faktisk kan klare det her. Er I på 7 minutter? Okay. Der mangler 3 minutter? Fint nok. Sådan cirka. Hun stopper lige en gang på recording, så jeg gætter på det. Ja. Bare lige fint, så folk ved det. At jeg ikke er det. Minutter mere. 2 minutter? 5 sekunder, ja. Jeg tror, vi sagde 5 minutter. Det vil ikke gøre en forskel, ja. Men jeg har bestemt mig for, at det er 10 minutter. Så. Det er også noget, jeg plejer ofte at sige. Det er at lave en plan og følge den plan. Lave et mål, lave nogle planer derudfra. Målet er ikke det, der er vigtigt, men planen, det er vigtigt. Fordi hvis du ikke kan tro på dig selv, som sagt, så kan du ikke tro på andre folk, og så kan du heller ikke tro på dine omstændigheder, du kan heller ikke tro på dine mål, du kan heller ikke ramme dine mål, du kan ikke opnå særlig meget, fordi det er det, det kræver at tro på dig selv, det gør det. Sådan er det. Lidt mere. Det er ikke engang særlig start. Jeg kan lege, hvad er verdensrekorden? Hvad er det? 50 minutter eller sådan noget? Jeg tror, man kommer til et punktum, hvor det sådan fader ud. Altså det er sjovt, fordi fysiologisk, kroppen, den kan ikke lide det. Det kan du heller ikke mentalt, men når du er vant til det, og du gør det rigtig meget,
og du er vant til hele tiden at gå igennem en challenge, sådan noget, så er det som om, du kan lide det. Fordi din krop, den kan ikke lide det. Men mentalt, så kan du godt klare det. Det er ikke fordi, du forbrænder rigtig mange kalorier. Det er ikke fordi, at din hjerne løber tør for sukker. Altså, men, så det er muligt. Nu er der kun 15 sekunder tilbage, altså. 10 sekunder. Let's. Tilbage igen. Er vi done? Bare film it rolling, okay? Ja. Ja, perfekt. Hvad skal vi så? Er det godt? Okay, vent, hvad var det? Vi tager lige så stille der.